Der er også nogen, der har spurgt, hvad med bad og toilet i korpset? Nogle gange har de haft sådan en toiletvogn, men jo, har de gode forhold. Så lad os gå ind og kigge. Jeg kommer ind i den her. Der er selvfølgelig spærret af, fordi det ikke er nogen varmestue, jo. Men det er jo også mit ansvar. Så der har de simpelthen en badekabin. Og en badekabin mere, som bliver kun til afskyldning af tøj. Og endda et toilet med vask. Så det er jo fine forhold til 14 mennesker til en start. Men det er jo også en del af det her. Det skal ikke være godt. Der er ikke varme på bygningen. Vi er i april måned her. Og selvfølgelig er det træls at skære over, men det er jo ikke der, de skal bruge deres tid. De skal se at få det skyllet, komme i bad, hængt til tørre over i deres tørrum.